Rødt Hold er en flok kæmpe store spasser, som fortæller en... De skulle have så mange røvfulde hele banden. Det er så dårligt. Gud, det skulle da ej, mand. Det er tredje gang, du gør det nu. Nej, gud, fanden er det dig? Altså, de står klart over på vores side. Vi henter hele bundet. Vi kommer gående med den ind langsomt. Joachim, det er ikke i orden. Det er ikke i orden. Som begynder at fange det med. Luk røven. Nej, luk det der, det er så dårlig sportsmanship. Du aner ikke, hvad det fucking betyder. Jo, det ved jeg fandme. Og jeg kan fandme godt garantere dig, at hvis du begynder at tage vores kvæg, så skal jeg kraftedeme sørge for, at de løber over det hele. Vi forsøgte ikke at tage jeres kvæg. Skal jeg fucking vi forsøgte ikke at tage jeres kvæg. Det bliver næste gang, det bliver næste gang. Vi forsøgte ikke at tage jeres kvæg. Det er dig, der beder om det. Jeg har hele tiden bedt dig om at slippe for det. Fuck, du er jo blind. No, man. Jeg rider ind i skoven. Jeg rider ind i skoven. Jeg rider ind i skoven. Der er ikke nogen fucking skov. Der er en skov dernede, hvor du... Du er sgu da ikke der, du rider der! Jeg har en kalv og en lille, hvad hedder det, babykalv inde i skoven, som jeg rider ned til. Er du sur nu? Du er fucking... Er du sur? Du er fucking du dum har ingen sportsmandskib, altså. Hold da jo nu din kæft og brug ord, du ved, hvad det betyder. Ja, det ved jeg godt, hvad det betyder. Nej, det gør det tydeligvis. Det ved jeg sgu da. Du anklager os for noget, vi slet ikke har det ord. Det kan være. Nå, nej, så er jeg blevet der at se det. Alle har sgu da fucking set. Politikken vil lave hele tiden interview i en lang sommerserie. Gud ved ej. Jeg skal ikke i avisen, jeg skal ikke i fjernsyn. Jeg vil skide på jeres agurkeproblemer. Jeg er færdig. Jeg er færdig med det her program. Nu. Tænk mig. Sådan kan man bare ikke opføre sig. Jeg har lyst til at finde et baseballbat og knalde ham i hovedet med det. Jeg gider ikke finde mig i sådan noget. Prøv at høre, det gider jeg simpelthen ikke finde mig i. Han er jo fuldstændig, jeg håber virkelig, I fik det på film, det der. Han går amok. Han synes jo, han kan jo ikke tåle presset. Den gamle mand, han kan ikke tåle det pres. Og han synes, vi er dårlige. Det går skide godt for os. Det går godt, og vi får en ko i gang ind. Fuck det! Vi er jo ikke cowboys. Det er jo ikke det, vi er. Vi kommer fra København og laver alt muligt andet. Jeg skal fandme ikke finde mig i det pis der. Det gider jeg simpelthen ikke finde mig i. Han er en fucking gammel mand! Fucking idiot, mand! Fucking nar! Kan jeg ikke slippe for at komme i fjernsyn? Jeg gider ikke komme i fjernsyn. Kan du ikke sige det? Jeg hader den dag. Jeg gider ikke komme i fjernsyn. Kan du ikke sige det? Og du har foran sætning, kan du ikke bare bruge det? Vi er tilbage fra helvede. Kom dog mig lidt i møde. Ja, hey. Når du får længsen i dine interviewprogrammer. Kæft, jeg kan godt forstå, at du lukker det bogprogram, Adam. Det er ikke sådan, man behandler. Ej, det er... Folk, der sidder overfor en. Jamen, Adam er jo gæst. Kræft om ondt, sagt det der! Jeg ved det, og det, vi skal også snakke det. Det gør ondt, det der, Peter. Det går ondt, og det vil jeg godt have, at bliver taget ud. Ja. Fordi jeg er stadig rimelig populær i forhold til det. Jeg ved det, nej. Men tænk sig, at der ikke var plads til et bogprogram i det moderne, det er... hvor der kun er kagelysten. Der ramte du noget, der gør rigtig, rigtig ondt. Fordi det er ham der Flemming Fjeldrup, ja. Lave bogprogram. Nej! Jeg bare tager, kan du se, altså skal jeg hele dagen gå og snakke med den ene gratisavis efter den anden, om ikke de kan lave et interview? Det gider jeg ikke. For satan, mand, det er utroligt, du kan blive ved med at lyve. Din samvittighed må kraftedeme være belastet, dit store røvhul. For fanden var det jo blevet fyr, du er. Er du klar over det? Gud fader i skuret, mand. Tænk at kunne fyre så mange løgnhistorier på så kort tid. Det er da utroligt. Hvis du fastholder det, får du den største bagvalgssag på halsen, der har været nogensinde. Men det får pressen desværre også ved at videregive den. Det er strafbart at videregive den slags. Er du med på det? Det håber jeg, du er klar over. Jeg skal nok lade være og hjælpe dig en anden gang. Det er faktisk mig, der hjælper dig med at tage en taxa og genere min kone og lave aftaler med domkirken. Jeg ved ikke, hvor meget bøvl jeg har haft med det her. Har du flere spørgsmål, så skal du finde nogle andre frem. Jeg tror, vi siger tak herfra. Klart, godt klart. Godt klart. Hvorfor skal du slå? Det er godt klart. Jamen, jeg kan ikke rumme mere i hovedet. Nå, okay. Jeg kan simpelthen ikke rumme mere i hovedet, og du har fået dit svar, og du får ikke andre svar. Kan du ikke flytte det kamera? Jeg kan ikke fordrage at blive fotograferet nedefra. Jeg gider altså ikke, hvis det skal være med sådan en komedie der, for at sige det rent ud. Jeg blander mig lige der, ikke? Jamen, jeg vil kraftedme ikke fotograferes nedefra af dig, så den kan du godt spare dig, den der. Jeg har talt til. Jamen, så du skal sgu ikke stå og fotografere mig nedefra. Okay, så er vi færdige. Så lad os da for fanden tage det en gang til. Hvordan synes du, han opfører sig? Jeg kan simpelthen ikke holde dig ud i dag. Jamen, jeg forholder mig ikke til, om det er socialt. Nej, du forholder dig ikke til så forfærdeligt meget. Nej, men Mette Frederiksen, er det, at du sagde før, prøv lige at svare. Er det jeg synes faktisk, jeg svarer på dine spørgsmål. Det synes jeg ikke, du gør. Det gør jeg, men det er jo ikke sådan, okay. Du kan bestemme, hvad jeg siger. Spørg for satan. Okay, så spørg. Ja. Jeg skal i teater, for fanden. Så gå i teater. Kan du ikke forstå det? Libanon, undskyld. Jordan, nej. Syrien, eller vi taler selvfølgelig. Det gør de altså. Nej, nu må du lige holde op. Det, vi taler om her, er Mette Frederiksen.
Altså, du får det Henrik Sass Larsen. Nej, nu skal du lige prøve at svare på spørgsmålet. Langt hovedparten af de det sagde du før, det er 55%. Du har lige sagt det før. Fra sidder i nærområderne i dag, Klim. De er ikke jeres analyse og jeres politik. Det er jo noget, du sidder og siger, når der ikke er faktuelt korrekt. Du hold nu op. Det Henrik Sass Larsen siger. Nej, Mette Frederiksen. Du vil ikke bede mig om at holde op. Jeg er rask. What the fuck is going on? Hvor fanden er koncentrationen? Hvor er den lyst til, at nu vil jeg stoppe min mand? Hvad fanden er det for noget? De spiller rundt ind under træmilleren, mand. Vi laver ingen frikast. Vi gør ingenting. Lars og jeg har. Du har det lidt som Lars Barfod. Du kan ikke. Vil du stemme for det eller vil du ikke? Det er jo ligesom også en grundpille i demokratiet. Må jeg høre her, kammerat. Du skal ikke stå der og prøve at kvise mig ned på, hvad jeg vil og hvad jeg ikke vil, og hæve stemme og komme med den der fader. Nu skal du bare gøre, som jeg siger, agtig fasong. Men hvad med at svare på spørgsmålet? Det har jeg sgu da lige gjort. Jeg har sagt. Stemmer der ikke, eller stemmer der ikke? Hvis vi kan etablere 90 mandater, så må vi jo tage den politiske situation til efterretning. Vi kan jo ikke holde os for øjnene og sige, bare verden var bedre, hvis den ikke er bedre. Sådan er det jo. Og det ligesom med alle de andre udfordringer, som vi står overfor, som I har givet os med arbejdsløshed, med kæmpe stor gæld. Men det betyder, at du stemmer for, ikke? Alt det her snak. Alt det snak betyder, at du stemmer for. Hvor helvede er vildskaben til, at vi vil vinde den her kamp? Den er der fandme ikke lige nu, og det er noget pis. Det er noget pis, det vi laver. Det kan godt være, at de laver flere mål end os. Men kraftedeme at vise vildskab og fight og vilje til at vil ændre, det gør man her. Kæft for et mål, smager dårligt i munden. Så enten 40 meter bagved eller halv point. Halv point. Så jeg synes bare ikke, kvinder er 40 meter dårligere til at køre bil. For helvede, de er 50 meter dårligere. Det er faktisk en uretfærdig handling.